Nu skal jeg vise jer, hvordan man samler en Estate 2.0. Når man modtager den, så kommer den i en stor kasse og en lille kasse. Og man starter med lige at inspicere kassen, at ikke den har fået nogle transportskader. Det er så ikke tilfældet her. Og så skal vi ellers pakke det ud. Vi starter med det her. Det er gasflaskeholderen. Pas på med en hobbykniv ikke at skære for dybt ned her. Fordi låget er lige ned under her. Der er sådan nogle hjørnestykker. Jeg har pillet plastikken af den her gasflaskeholder, og så har jeg pakket min pakke ud. Der er to skinner, og så er der sådan en, der holder gasflasken på plads. Og nu skal vi så pakke hovedgrillen ud. Der kan man trække de bånd af her. Og så kan man løfte hele... kassen af. Så vil de her hjørner ud. Og så skal vi løfte grillen ud af kassen. Man kan også ødelægge kassen og så køre den ud, hvis man vil det. Men vi løfter den lige ud. Nu har vi fået grillen ud af kassen. Hvis man åbner den, så er der en kasse inde i. Det er en masse tilbehør, vi skal bruge. Så den starter med at pakke ud. Så lægger vi det på gulvet her, så man har alle de her forskellige. Vi har pakket den her tilbehørskasse ud. Der er en drypbakke, der er tre mellemstykker, to kulbakker, tre tammer, et par ekstra net. Der er net i de her kulbakker. Og så er der et håndtag til resten og et til kulbakkerne. Og endelig så har vi posen med de skruer, vi skal bruge til at montere det net. Nede i grillen her, der er restene spændt fast med sådan nogle tråd ting her. Dem skal vi lige fjerne. Posen med skruer og så videre. Der er et håndtag til grillen. Så der er en stus til gasslangen. Der er nogle umbraco-nøgle. Og så har vi 8 af sådan nogle små umbraco-skruer. En lang umbraco-skrue og et lille mellemrør. Det vi skal til, det er at have monteret stængerne på den her, som vi så skal montere på grillen. Den letteste måde, det er at lægge de her stænger op. De er ikke helt symmetriske, så den store afstand, det er den, vi skal bruge nu imellem hullerne. Jeg stiller den her op på her. Sådan. Og så skal jeg bruge 4 af de små skruer her. Så skal vi lige have hullerne til at line op her. Sådan. Dem sætter vi i, men vi spænder dem ikke før, at den er sat på grillen. Under på grillen her, der er der så nogle små profiler, som de her de skal passe ind i. Så det skal man lige have til at passe sammen her. Og så kører man den ellers lige så stille ind. Og så sætter man 4 skruer i herinde i bunden. Nu er alle skruerne i, så nu kan vi spænde den. Først så spænder vi den her, og så spænder vi den i gasflaskeholderen bagefter. Hernede på gasstussen, der sidder et stykke tape. Det hiver vi lige af. Og så det vi skal montere nu, det er røret og skruen her, som holder gasflaskeholderen på plads heroppe. Så skruen ind i gasflaskeholderen og røret her. Og så skruer vi den på plads og spænder den med nøglen. Starter med at sætte håndtaget på. Det skal bare skrues på her. Man spænder det til
Man skal ikke bryde det på, så ødelægger man overfladen, så man spænder det ind sådan til. Og så skal vi putte alle de her forskellige dele ned i. Inden vi går det, gør det, så vil vi godt lige teste, at grillen tænder, som den skal. Så vi skal nu montere gasslangen. Vi skal montere gasslangen. I Danmark der er reglerne sådan, så man skal faktisk have fagfolk til at vise eller til at montere gasslangen. Nu viser jeg lige, hvordan man gør her. Når man skal have gasslangen på de her, så kan de godt drille lidt. Så et lille trick. Tilsvarende med den anden. Vi sætter lige de spændebånd på, så vi... Regulatoren, det er smart at vende den. Sådan, fordi den skal sidde inde i sådan her. Nu er slangen klar. Jeg tager den ind bagfra her, og så stikker jeg tilslutningsdusen ud her. Det her gevind, det er modsat normalt gevind, så man skruer det på imod uret. Den skruer man først på med fingrene her, så spænder man med en nøgle. Det er messing. Messing kan man sagtens, det kan man sagtens ødelægge, så man skal ikke spænde det for hårdt. Sådan en gasslange, den skal være tæt, og der kan man bruge lidt sæbevand og smøre på ved samlingerne, så kan man se, om det bobler, når nu vi slutter gassen til. Så skal man spænde det noget mere. Det må ikke være utæt. Sådan en regulator, der sidder en hane på. Den her, den vippehane, det kan også være noget, der sidder nede på siden. Der er en lille flamme, den skal være slukket, inden man sætter den på gasflasken. Og ellers så fungerer det ved, at der er sådan en krave, man trækker op i, sætter ned over flasken, skubber den ned på plads. Så tænder vi, og vi kan se. Sæt den ned på plads, og så den her til at låse gasflasken, så den ikke kan falde ud. Vi skal teste grillen nu, og der har vi, hvis jeg lige forklarer, der er tre brændere her. Så er der to krydstænder, og så er der tre tændere. Når vi drejer på gashåndtaget og trykker ind på gashåndtaget og drejer, så begynder den at suse. Holder man den der 3-4-5 sekunder, og så drejer man den over, og så tænder den. Den tændte fint. Det samme gør vi med den næste. Det kan godt her, når man lige har sluttet den til, så kan der være lidt luft i systemet, så det kan være, at man skal gøre det mere end én gang. De virker fint. Det næste, jeg gerne vil tjekke, det er de krydstænder. Det fungerer på den måde, så er ild i den, og den ikke tænder, så løber gassen på tværs og tager ilden heroverfra. Så den tænder jeg hurtigt. Det fungerer fint. Tænder jeg hurtigt. Sådan. Vi begynder at fylde de forskellige dele, der skal ned i grillen. Jeg starter med at løfte den her op, så det er lettere at komme til. Det er tammere. De sidder hen over hver brænder. De skal altid sidde i. Dels så fordeler de varmen, og dels så sørger de for, at der ikke kommer skidt ned i brænderne. Så de sidder der. Det næste, jeg skal have i, det er mellemstykkerne og kulbakkerne. Det er lavet sådan her, afhængig af, hvordan man vil grille. Stiller kulbakkerne ud i siden, så er der plads til at sætte en drypbakke her. Hvis man skal grille bøffer, vil man godt have meget varme, og så et aflægningsområde, så gør typisk sådan. Og hvis man bare vil have helt ens varme op på grillfladen, så kan man gøre sådan der. Når man skal sætte resten i, så skal de her kulbakker, de skal være i bunden. Så den sænker vi ned i bunden. Og så passer den ind i sådan nogle åbne hængsler. Hvis man skal håndtere den her grillrest varm, så er der sådan et værktøj med, som man kan løfte op og tage grillresten ud. Det er lavet sådan, så man ikke kan komme til at efterlade håndtaget. Den anden ting, jeg også vil vise jer, det er, at der er til den her model et håndtag til at håndtere grillbakkerne, hvis man skal flytte rundt på dem eller tage dem ud, fylde ekstra kul i.
sætter man ind her, så kan man gøre det, selvom de er varme. Når man griller, så drysser der, der kan både drysse aske og fedt og alt muligt ned igennem grillen. Og for at undgå, at det flyver rundt i skabet, så har man sådan en bakke, der sidder herinde på sådan nogle hænger der, som samler alt fedtet op. Den skal man huske at tjekke og tømme en gang imellem. Der skal helst ikke være fedt, der går ild i her. Det unikke ved Jensen Grill og ved den her model, det er, at man kan grille med kul, hvor man bruger gassen til at tænde kullene. Mangler man varme, så kan man supplere med gassen. Ønsker man at grille med gas alene, så kan man tage kulbakkerne ud, og så har man en traditionel gasgrill. Og vi er sådan set ved at være klar. Jeg vil godt lige forklare, at vores kulbakker kan hæve og sænke. Det er dels for at justere varmen. Det er klart, at hvis kulbakken kommer op, så bliver der meget varm. Men det er også, hvis det begynder at flamme op, så har man mulighed for at stænge kulbakkerne ned. Så er vi klar. Rigtig god fornøjelse.